Hej og velkommen. Her er en kort vejledning til, hvordan du udfylder Excel-filen korrekt. Først og fremmest, gem filen på din computer, inden du går i gang med at udfylde den. Husk, at filnavnet skal indeholde ordet navneliste, navnet på dit bureau og ankomstdatoen. Når du har gjort det, kan du begynde at udfylde filen. Start med at skrive de generelle oplysninger øverst i arket. Navnet på dit bureau. Gruppens navn. Ankomstdato. Afrejsedato og færgetider, ankomst Rønne og afrejse Rønne, kan også tilføjes, hvis du ikke har reserveret færgebilletter via os. Herefter kommer gæstelisten, og her gælder det, at hver gæst skal stå på sin egen linje, medmindre 2 personer skal dele værelse. For hver gæst, skriv efternavn. Fornavn. Vælg fra dropdown-menu den værelsestype, der er gældende. For eksempel enkeltværelse, dobbeltværelse eller 3 personers værelse. Hvis der er 2 personer, der skal bo på samme værelse, skal begge navne stå på samme linje. Husk, at der skal komme mellem de 2 navne. Vælg derefter dobbeltværelse som værelsestype og husk at notere, hvis sengene ønskes separate. Eller hvis der er nogle særlige hensyn, du skal gøres opmærksomme på, så skriv det også. Det kan for eksempel være gangbesvær, vegetar eller andet vi bør vide. Når alle oplysninger er udfyldt, vil filen automatisk vise følgende. Det samlede antal gæster. Hvor mange enkeltværelser, dobbeltværelser og 3 personers soveværelser, der er booket. Når du er færdig, skal filen sendes på mail til vores mailadresse. Har du spørgsmål undervejs, så tøv ikke med at kontakte os.